det har givet mig mere lyst til at være lærer. I bund og grund. Det er federe at være lærer, når man har co-teaching. Fokus var på det her med, hvordan får vi noget kvalitet ind i de timer, hvor vi egentlig har sat to voksne på. Om det så er lærer eller lærerpædagog. Det var egentlig også et lige meget. Men vi synes måske nok, at vi nogle gange oplevede, at at sætte to voksne ind i rummet, det blev lidt tit læreren, eller den, der nu havde klassen, ligesom tog teten. Og så stod der en dernede et sted, og enten holdt styr på dem, der poppede op, eller ja, stod og lænede sig op af en radiator, der var varm eller kold. Så fokus var egentlig at få noget kvalitet ind i de muligheder, vi havde for vores to lærertimer. Der bliver nogle andre skift, som jeg tror er rigtig gode for børnene. Altså ellers så ville det hurtigt blive gennemgang, opgaver og opsamling. Hvorimod her, der, altså, når man coacher dem, så er vi meget mere opmærksom på, at der skal ske noget forskelligt. Hvis man sidder med det selv, så er det der med, så er det jo bare mig, der bestemmer, hvad jeg tror, der er bedst for eleverne. Hvis man sidder to, så er det mere, jamen, men om vi kunne også gøre det på den måde. Gud ja, det var en god... Altså på den måde får man den der udvikling i at se tingene på en anden måde også. Så jeg ser det som udviklende i stedet for forberedelsestung. Men det er jo så også fordi, at jeg synes, at det er fedt. Altså jeg ved ikke, om eleverne tænker det, men jeg synes, vi får også nogle flere elever i tale. Dem, der sidder og putter sig, de kan ikke putte sig, når de kommer i mindre grupper. Og det ved jeg også, de siger det der med, jamen jeg synes tit, jeg sidder med hånden op. Men det er der så mange andre, der også gør, så jeg får ikke altid lov til at sige det. Og det kan man jo ikke. Man kan jo ikke høre dem alle sammen altid, og det er jo ikke, fordi der er nogen, der sådan, forhåbentlig ikke bliver overset. Men det der med, at de føler, at de bliver hørt mere. Især vores, dem, der har to sprog, tænker jeg, det er rigtig vigtigt, fordi de kan hurtigt sidde og putte sig, hvis de har svært ved at finde ordene. Så det har været rigtig givende, især for dem også, synes jeg. Jeg går jo og siger det vidt og bredt til alle mulige, jeg kender. Og min egen knækslærer, de har også lige skrevet, at de skal i gang med co-teaching. Og jeg tænkte, yes, det er fedt. Så jeg tror i virkeligheden, det går ind til det. Altså, at man går ind til det med tro på, at det kan noget. Og ja, det kan godt være sådan endnu en af de der ting, der kommer som ens kommune eller ledelse, eller hvem det nu er, der har bestemt det. Men den her, den har virket for mig.